Hvornår begynder det? Jeg går lige med ind, fordi det er faktisk mit kort. Jeg tog en siden, der bruger man ikke kamera, nu bruger man iPads. Og i møtrik, hvad for nogle møtrikker var det? Dem, der har autisme. Sådan nogle her. Eller skruer. Det. Af det her, det bliver afholdt. Så rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Vi har 12 hold i dag, som skal dyste om den eftertragtede finaleplads. Men måske, hvis der står nogen her rundt omkring, der ikke helt er klar over, hvad det egentlig er for noget, det her robothockey, så vil jeg ganske kort lige fortælle staten derovre. Men for at vi kan komme i gang med sådan en turnering, så kræver det jo, at det er de 12 hold, som skal dyste de til stede. Og jeg tænker, at hvis jeg nu lige nævner, hvad det er for nogle skoler og hold, vi har med, så kan I måske lige selv lige give jer...